Tak. Se her, se her, se her. Det der her er sødt, det her. Godt, Helle. Hun kastede sit legetøj, det her. Gider du at holde op? Nå, så holder jeg. Nej, jeg vil gerne holde det. Det er bare, du bliver sødt. Sådan. Ej, der har hørt cider, det så. Cider! Ej! Der nåede hun ikke ned.